med fyrværkeri. Wow! Vi står herude, og der er fyrværkeri. Wow! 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 Med meget. Det var vildt, hva'? Jeg tror, jeg kommer til at gøre noget forkert. Synes du så, Rasmus? Ikke. Vi sender lige nu. Det er ret sygt. Det er min YouTube-kanal. Ja, hej. Kan I se det her? Det er fra min YouTube-kanal. Det begynder lidt. Vi hænger Begynder lige. Okay, de fyrer noget af lige dernede. Hey, lige. Man kan ikke se os. Prøv at komme. Nu kan vi se os. Det er derinde så. Det er min ven Elias. Undskyld, hvis I ikke kan se særlig meget. Fordi det er helt vildt mørkt. Nu kommer der noget. Ja, vi tror, den er færdig nu. Ja. Var det hele? Var det det hele? Nej, jeg har hætter. Raketter. Jeg skal Raketter.
undskyld, hvis I ikke kan se mig særlig meget. Klokken er sådan 0:15. Klokken er nok 00:15. Nu kan I ikke se mig mere. Vi er lige på vej hen til bilen og hente lidt mere. Vi skal snart fyre en raket af. Vi fyrer snart en raket af. Og jeg kan godt lide, hvis I gør I. Undskyld, hvis der er lidt dårlig kvalitet. Det er fordi, det er en iPhone, jeg ikke er vant til at optage på. Wow. Jeg håber, I kunne se det, men... I kan ikke se mig særlig meget, men vi er lige på vej til bilen lige nu. Jeg bliver bare lige her. Og jeg håber på det. Nu kan I sådan se mig lidt. Undskyld, hvis I ikke kan se mig virkelig meget. Det var I ønske. Min hat slår lige af. Min hat slår lige af. Der bliver fyret af. Der bliver fyret meget af. Jeg håber, I kan se det. Det skal blive fedt ud. Det var det sjov. Der bliver fyret meget af her. Der bliver fyret af. Min hat! Min hat fløj af igen, altså. Min hat virker ikke. Der sker ikke særlig meget lige nu. Lige før er der ret meget. Men jeg kan lige vise jer. Derovre kommer der lidt. Nej. Vi har været nede i 9 minutter. Ja, nu skal vi tilbage igen. Nu skal vi til at fyre nogle raketter af. Undskyld, hvis jeg ikke lige kan se mig. Men vi skal til at fyre nogle raketter af. Ja, jeg har lige rundet de 100 subs i dag. Jeg håber, I kan se mig nu. Ja, sådan. Jeg håber, at I nyder det lige nu. Fordi der er ret meget fyrværkeri lige nu. Nu skal vi til at fyre en raket af. Altid husk sikkerhedsbriller.
Jeg håber snart, den går i gang. Den går snart i gang. Elias, kom! Altid husk sikkerhedsbriller. Altid husk sikkerhedsbriller. Nu går den i gang. Og hvordan står det? Der er raketten. Der er raketten. Der har vi raketten. Min ven sparker lige ud med raketten. Vi holder os i sikkerhed, så I kan se her. Ja. Nu kommer raketten i flasken. Og jeg har mistet min hat 2 gange. Jeg har sådan en grøn hat på. Der er fest derovre. Der er fest derovre. Nu tror jeg, den begynder. Der er fest derovre. Der er også fest der. Nu kommer fest i det der rum. Er raketten klar snart? Fest i det der rum, mand. Der er disco herinde. Disco. Det bliver en lidt lang video i dag. Ja, hvis det nu Det er noget fyrværkeri. nu er der sker noget med ham, så er det ret sjovt. Ja, så... Det er Elias' skærm. Han har bare ikke en YouTube-kanal. Det er mig. Vi fører krudt af lige nu. Og hvor er det dig? Hvor er der lidt fest herinde? Gå derovre. Så ja, jeg håber I kan se lidt. Der sker ikke særlig meget lige nu. Raketten virker nok ikke lige nu. Og så har vi nogle raketter. Så har vi noget herovre. Hvis I kan se. Det er ret mørkt. Vi er de eneste, der står ude. Ja, den er i gang, den er i gang. Så I det? Så I lige det, mand? Det var altså ret flot. Ja. Altså ærligt talt. En til raket, en til raket. Hvis I ikke ser det hele, så må vi lige undskylde. Ja, der er ild. Wow! Der fik jeg lige en lille chok. Wow! Undskyld, hvis der er... Wow! Wow! Min iPhone er snart gået ud, og det er ret. Så da den var rundt af, så tror jeg bare, det er ret godt. Hvis den bare runder af. Der er ild i den. Der er ild I batterierne. Det kan det sagtens se her. Der er ild. Jeg håber, I kan se, hvad der sker her. Der er bare ild. Wow! Der er der noget! Wow! Jeg håber, I kan se det. Her til sidst i videoen vil jeg gerne lige sige noget til jer. Altid husk sikkerhedsbriller. Ja, den er i gang.
Undskyld, hvis I ikke kan se særlig meget. Det ved jeg ikke. Ja, hvad laver den? Hej. Ja, der bliver fyret af. Jeg tror, jeg fik det. Nu tager vi... Hvad er det, vi tager nu? Hvad er det, vi tager nu? Hvad? Den der, som jeg kan se, er det ikke lammelygten her? Ja, sådan. Nu bliver der fyret lidt mere af. Ja, lidt meget. Men jeg håber, I overlever. Så kan I se noget kage. Jeg lyser lige her for jer. Så kan I se her. Lidt, Den er i gang. Jeg ved ikke helt, om I kunne se det, men det så ret sygt ud. Skal vi lige vise det? Ja, vi har noget. Der har vi også lidt på navnet, I kan se her. Men nu er der noget i gang mere. Jeg håber, I fik det med. Vi tager lidt mere nu. Den her video bliver måske ret lang. Vi skal til at fyre lidt mere af. Nu skal I lige lidt tilbage. Jeg håber, vi får alt det der med, men undskyld, hvis vi ikke gør. Fordi det er lidt svært at optage. Som I kan se, så har vi lige noget her, jeg kan lige vise for dem. Kan I se, her har vi Rasser. Her har vi mig. Jeg ved ikke så. Far, hvordan er det, man gør sådan som en vennerskærm? Mod dig selv, eller hvad? Nej, mod... Det er fyrværkeri. Vi står herude, og der er fyrværkeri. Med meget. Det var vildt, da. Var det hele? Var det det hele? Nej, jeg har hænder. Raketter. Jeg skal Ja, nu kan I se mig sådan lidt mere. Undskyld, hvis I ikke kan se mig særlig meget. Det er, klokken er sådan 0:15. Klokken er nok 00:15.
kan I ikke se mig mere. Vi er lige på vej hen til bilen og hente lidt mere. Vi skal snart fyre en raket af. Vi fyrer snart en raket af. Og jeg kan godt lide, hvis I gør I. Undskyld, hvis der er lidt dårlig kvalitet. Jeg tror, jeg kommer til at gøre noget forkert. Ikke. Lige. Man kan ikke se os. Prøv at komme. Nu kan vi se os. Det er derinde for. Det er min ven Elias. Undskyld, hvis I ikke kan se særlig meget. Fordi det er helt vildt mørkt. Nu kommer der noget. Ja, vi tror, den er færdig nu. Ja. Hvad er det? Vi sender lige nu. Det er ret sygt. Det er min YouTube-kanal. Ja, hej. Kan I se det her? Det er fra min YouTube-kanal. Det begynder lidt. Vi hænger Begynder lige. Okay, de fyrer noget af lige dernede. Ja, det